Hvornår fandt du så ud af, at du var spirituel? Jamen, det opdagede jeg allerede dengang jeg var barn. Der havde jeg nogle oplevelser og nogle fornemmelser. Men da jeg fortalte de nærmeste i min familie om det, så blev jeg grinet af og hånet. Så lukkede jeg ned for det. Men nu er det sådan, at når man bliver født med evner, og man lukker ned for dem, så bliver de åbnet op igen, når man bliver voksen. Det gjorde jeg så ikke helt, indtil jeg fik børn, som havde spirituelle evner. Så blev jeg nødt til at hjælpe dem. Så jeg uddannede mig som clairvoyant, og så kunne jeg så hjælpe dem. Men mine børn, de kan se ånder. Det kan jeg ikke. Nu ved jeg, om det var svar på dit spørgsmål. Det var et godt svar. Ja. Kan du så forklare, hvordan det er at være spirituel? Jamen altså, vi er jo rigtig mange mennesker, der er spirituelle. Alle mennesker, der har lyst til at hjælpe andre, er spirituelle. Det handler om at handle ud fra sit hjerte. Så er det så bare at handle ud fra sit hjerte, og pille sit ego af. Ja. Bliver du aldrig skræmt af ånder? Nej, fordi det er jo ikke det, man skal være bange. Vi er jo i den fysiske verden, og de er i den ikke-fysiske verden. Hvis man er bange, så er man sårbar. Men hvis du ikke er bange, og du kan sige, jeg er her, og det er de ikke, det er deres sjæl, der er her. Så kan de jo ikke ramme dig. Så er der ikke noget at være bange for. Hvordan reagerer folk så på, når du fortæller, at du er spirituel? Jeg siger jo ikke direkte, at jeg er spirituel. Det kan faktisk skræmme nogle folk. De bliver rigtig bange for mig. Men jeg gør dem jo ikke noget. Jeg spørger ikke ind til dem eller noget. Men det er rigtig interessant, hvor meget angst og frygt der er om det. Især fordi vi ikke rigtig ved, hvad det er, vi beskæftiger os med. Har du bevis på, at ånder eksisterer? Nej, men vi har ikke nogen fysiske beviser. Men jeg har fået bevist, at mine afdøde familiemedlemmer, de er kommet igennem. Ja. Tror du, der er mere mellem himmel og jord, eller tror du, der er en verden kun for ånder? Den er lidt svær for mig at svare på. Jeg tror på, at når man kommer om på den anden side, så er der en verden kun for ånder. Men her på jorden, der er vi jo lidt blandet. Men jeg tror, der er en forbundethed dybest set. Ja. Kan du forklare, hvordan det er, at du kommer i kontakt med ånder? Altså, jeg ved det ikke rigtigt, men jeg gør ikke ligesom andre gør det. Jeg får billeder ind i hovedet fra afdøde. Så tænker vi for eksempel et bagerskilt, så er der noget med en bager at gøre. Men det betyder ikke, at personen har været bager. Fordi nu tænker jeg tilbage på en afdød, som hvis hans mor, hun var rigtig glad for flødekager, og fik flødekage hver dag kl. 1. Så var det ligesom sådan, han kom i kontakt med mig. Så det er billeder fra afdøde. Ja, okay. Ja, nu er jeg jo så nået til det sidste spørgsmål. Ja. Tror du, ånder har følelser? Ja, fordi når man kommer op på den anden side, så er der så meget mere kærlighed og næstekærlighed, end her, hvor vi er. Der er ikke alt jalousi og misundelse og fattigdom om på den anden side. Det er bare kærlighed. Ja, tak fordi du ville svare på spørgsmålet. Ja. Hej. Hej. Tror du, der er en verden